I den her video viser jeg, hvordan man kommer ind og ser på koden i et andet spil, eller et projekt, som andre har lavet. Hvordan man kan kopiere noget af det, eller hvordan man kan kopiere hele spillet for selv at arbejde videre med det. Det man kalder et remix. Så vi starter her. Jeg er på en projektside på et projekt, der hedder Greenpeace-spillet, som jeg godt kan lide. Jeg tager op på den her knap, der hedder See Inside, så jeg kan få lov at se koden. Og det ser så sådan her ud, og der kan jeg så pille ved alle de forskellige sprites her, og jeg kan også pille ved komme ind og se på og så videre. Hvis jeg nu gerne vil lave noget andet, så gør jeg sådan her. Jeg kan faktisk gå ind og ændre på det, men hvis jeg gerne vil gemme mine ændringer, fordi det her er jo en anden persons spil, så skal jeg klikke på det, der hedder Remix. Når jeg laver et remix, så vil det gemme en kopi af det her projekt i min mappe, og jeg kan så arbejde fuldstændig videre med det, som jeg vil. Så det er en mulighed at vælge remix. Hvis der kun er et enkelt lille lækkert script, jeg gerne vil have, så kan jeg bruge den, der hedder rygsæk, som ligger hernede, hvor jeg så kan tage den her bid, og så er den kopieret hernede, og der kan jeg så åbne min rygsæk, når jeg er inde i andre projekter, inde i mine egne andre projekter, og flytte dem hen. Så det er ret simpelt. Man kan lave et remix, eller man kan vælge at kopiere enkeltdele, når man skal bruge andre spil. En lille ekstra pointe. Jeg forlader lige den her, fordi jeg er ikke rigtig interesseret i at gemme det her som remix selv. Så kan man se herude på et hvert spils projektside, så kan man gå ind i det her, der hedder remix-træet, og så kan man se, hvor mange eller hvad andre har lavet med det her spil. Så her kan vi se, at det her er det originale spil, og så er der 2 andre, der har lavet et remix, der er denne her og denne her. Så på den måde, så kan man se, at der er lavet andre spil, eller andre ting i form af de her. Det var det. Done.